Vores problemstilling lyder: er det hos individet ansvaret ligger, når det kommer til alkohol, eller skal vi give samfundet skylden? Den måde, vi danner vores identitet på, er ved at overtage andres roller. Det er på den måde, vi skaber vores individualitet. Hvis vi tager lidt fra hver person fra vores omgivelser, har vi på den måde skabt vores egen individualitet. Erik Eriksen snakker om de forskellige socialiseringsfaser. Den første fase, hvor man er spædbarn, er det vigtigt at lære at få tillid og kunne stole på andre mennesker. Den anden fase er 2-3-årsalderen. Man skal her opleve, at man er noget værd, selvværd, de vil bestemme noget selv. Den tredje fase, 4-5-årsbarnet. Barnet begynder her selv at tage initiativ. De begynder selv at starte lege. Den fjerde fase er 6-12-årsalderen. Man skal lære at lave opgaver og fuldføre opgaver. Man bliver dygtig til noget. Børn lærer, at de er gode, fordi de bliver dygtige til noget, og det giver selvtillid. Den femte fase, 12-20-årsbarnet. Det er puberteten. Det vigtige i den her fase er at få sin egen identitet, som er særskilt fra andres. Man afgrænser sig fra andre mennesker. Man skal finde sig selv. Man bliver mere selvstændig og mere individuel. Det er også i løbet af den sidste fase, at de fleste unge begynder at drikke. Fra 16-årsalderen er det lovligt at købe mildere alkohol med en promille under 7, og fra 18-årsalderen må man købe ren alkohol. Faktummet er, at mange forældre og unge ser det her som en opfordring for 16-årige at skulle begynde at drikke. Det er også det, politikerne opfordrer til ved at sætte grænsen til 16 år, mener mange. Vi snakkede med forskellige elever for at høre deres holdning omkring, hvorvidt det er individet eller samfundet, man kan bebrejde, når det kommer til et for højt alkoholforbrug hos danske unge. Alle i den her undersøgelse svarede individet. En svarede individet. Det kommer an på de grænser, vi er inde på. Der er lagt grænser for køb af alkohol, så det er dig selv, der styrer, om du vil købe det eller lade være. Der er ingen, der tvinger dig til at købe det som 16-årig. Det er blot en mulighed. At give skylden på samfundet er som at flygte fra sine egne problemer, mener nogen. Man leder efter en syndebuk for sin egen fejl og sine egne pinlige oplevelser. Det at være fuld er nemlig blevet netop det. En undskyldning for at te sig som en vil, og ikke bebrejde os og dømmes for det.